Sådan finder og fjerner du duplikerede filer med Cloud Duplicate Finder. Det er vigtigt at holde dit cloud-lager rent. Cloud Duplicate Finder gør det super nemt at fjerne duplikerede cloud-filer. Sådan bruger du det. Besøg og log ind. Gå til cloudduplicatefinder.com og opret en konto. Når du er registreret, skal du logge ind for at få adgang til hoveddashbordet. 2. Vælg Cloud Storage. Klik på Tilføj nyt drev og tilslut din foretrukne skytjeneste. OneDrive, Google Drive, Dropbox, Boxcloud og Amazon S3 osv. 3. Scan for dubletter. Vælg en mappe eller hele drevet og klik på Scan. CDF scanner dine filer og viser scanningsresultaterne. 4. Gennemgå og slet. Du skal blot gennemgå dubletterne og vælge dem, du vil fjerne ved at bruge knappen Vælg dubletter. Vælg nu, om du vil slette dubletterne eller flytte dem til en mappe. Det er det. Cloud Duplicate Finder sikrer, at din cloud-lagring forbliver rådfri. Prøv det i dag!